Du lå nummer 1 det meste af Silverado 2015, men måtte sætte slået til allersidst. Hvad gik der galt? Jamen, der gik sådan set ikke så meget galt andet end, jeg begyndte at navigere sådan lidt på spejderniveau, fordi at GPS'er besluttede sig for at strække. Egentlig op fra Lillebæltdag, så siden da, der navigerede jeg ved det her udmærket lille kort. Over Fyn og omegn. Og det lykkedes mig, da jeg kom i mål, men jeg vil sige, at jeg blev jo en kende overrasket et par gange undervejs, hvor der viste sig, at der var øer i vejen. Men sådan er det jo, når man ikke er så kendt i området. Og så gik du på grund ved Svelmø? Ja, det har jeg så fundet ud af, hvad den hedder, men nu er det jo min ø, så den skal vi lige have døbt om, og så skal vi have sat noget lys på den i morgen, ikke? Så man kan se den. Men altså, jeg konstaterer jo, at der var sådan lavere og lavere, så jeg hævde min føjelse op og tænkte, der er sgu ret lavt herinde. Så på et tidspunkt, så bliver jeg ved med at gå på, så jeg havde min føjelse helt op, og så tænkte jeg, så lyser jeg rundt omkring båden, men så lå jeg op på stranden. Så steg jeg jo af, fordi jeg skulle finde ud af, hvordan jeg egentlig kom af den her ø, så jeg var lige ude at gå sådan på øen for at finde ud af, hvor langt den var og hvor stor den var. Men så båden den sådan vendte sig selv, og så begyndte den at sejle i retning, så tænkte jeg, jeg hopper på, den kan være lidt bedre end mig. Så det gjorde den jo så. Jeg har så senere fået at vide, at det jeg sejlede ind over, det var et sted, hvor hvis man kigger på Google, så er der sådan nogle traktorspor der, så man var bare vant til, at man kunne sejle. Og så nåede jeg i mål igen. Men det må du svært slå til sidst. Ja, men altså, det er jo en leg for voksne mænd, ikke? Så jeg vandt over øen en gang. Du skal i hvert fald have tak. Ja. Du skal lige have et spørgsmål mere.